Han er sådan der. Og nu kom herned. Thomas, simpelthen så dum. Tilbage med dig. Hey dudes, det er Kong Keen her, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Ark Survival Vault, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er, for min, den er god, og den skal kun til at blive endnu bedre, for i dag, der har jeg en plan. Som I nok også bemærker de sidste par afsnit, så er det gået en lille smule ned ad bakke. Jeg har simpelthen mistet så mange ting. Jeg har mistet alt mit gear, tror jeg mistede det 2 gange i alt på de huleekspeditioner med værsinger. Og vigtigst af alt, så mistede vi 2 dinoer, vi mistede tigerdyr, og vi mistede Sofus. Og værsinger mistede sorte pære. Det var et kæmpe slag. Mega, mega ærgerligt. Og jeg har mistet min hat. Min hat var sådan en skin, jeg fandt på en Alpha T-Rex, og jeg har aldrig nogensinde set flere Alpha T-Rexes, så jeg ved ikke, om vi nogensinde får den hat igen, som jeg havde. Jeg var mega glad for den, men jeg har en plan, som jeg tænker, vi skal i dag, fordi nogle af de ting, jeg har mistet, det var blandt andet mit fur armor og den hat. Jeg tænker, vi slår nu er lige gå en æggetur, men jeg har lige gået en æggetur, så der er nok ikke nogen æg. Ved du hvad, det drømmer vi. Jeg fortæller jer i stedet for, hvad planen er for i dag, fordi vi skal have en eller anden sjov hat. Vi er nødt til at have en eller anden sjov hat, og det vi har at gøre godt med, det er de her Rex skins. Og jeg synes altså ikke, men lige prøv at se, hvordan det ser ud, så kan I se det også her. Like this. Jeg synes altså ikke, det ser særlig godt ud. Det klipper sådan igennem mit brystarm, og den skal selvfølgelig males grøn eller sort, men jeg synes bare ikke, det har den samme effekt, som det havde før med, kan jeg få den igen? Det kunne vi godt, da vi havde det her trike skin, bone trike skin thingy. Så det jeg tænker, det er, vi har jo denne her, vi fandt Blueprint Ramshackle Heavy Miner's Helmet. Den har vi fundet for lang tid siden. Eller det er faktisk ikke rigtigt. Vi fandt en Primitive Blueprint for lang tid siden, og så for nylig har jeg faktisk fundet en Ramshackle, som jeg selvfølgelig har skiftet den ud med. Og hvis I kigger, så har den har max armor 149,4, og den jeg har på nu har max 100. Så den er faktisk væsentligt bedre, også på alle de andre ting, er den også bedre end den hat, jeg har. Så tænker jeg, vi skal ud og skaffe gear til at lave den. Jeg vil lige lægge den sted, hvor vi kan se, hvad den skal bruge ressourcer. There we go. Men for at lave den, så skal vi altså bruge polymer. Og jeg tænker at slå 2 fluer med et smæk, måske endda flere, fordi vi mister også alt mit fur armor. Det eneste jeg har tilbage nu, det er mine bukser, som jeg lige tager her, som jeg tager med. Så vi skal have en masse fur armor. Jeg har 150 fur liggende, og jeg har lagt det ned, skal I se lige om lidt, hvor jeg har lagt det hen. Men jeg tænker, at vi laver en ekspedition. En ekspedition op til det kolde nord. Og så tænker jeg nok, oh no, det kan kun gå galt. Og det er ret i, hvis ikke, det var fordi, jeg havde forberedt mig godt. Skal jeg lige vise jer først, hvor meget jeg egentlig har farmet. Hvis man nok kan huske, så mistede jeg har simpelthen brugt så meget metal her på sidste. Men det jeg har farmet, det skulle forhåbentlig gerne få os igennem noget tid lidt endnu. Jeg har mega meget metal nu, og vi har en masse krystal og lidt smule olie. Ikke så meget olie faktisk, det er også lige meget. Og så har jeg også farmet helt vildt meget charcoal. Jeg har brugt det meste af det og lavet gunpowder, fordi det vi lige gør nu, det er, at vi sætter den lige i gang med at lave en masse bullets. Så det skal vi bruge. Skal vi ikke bare bruge metal ingots? Jeg tror bare vi bruger metal ingots og så gunpowder, ikke? Lad os prøve ammo. There we go. Vi laver mange metal ingots og gunpowder. Make all the things. Okay, og det jeg mere har farmet, det er helt forkert. Bunkevis af narcotics. Så vi burde være good igen. Jeg føler i hvert fald, at jeg er ovenpå igen, dudes. Der er lige min mave der. Værsgo. Jeg føler, jeg er ovenpå igen, og vi har de ting, vi skal bruge for at komme videre. Og nu skal jeg vise jer, mens vi står og crafter her, skal jeg vise jer, hvad jeg gjort klar til operation. Hvad kalder vi den? Operation det kolde nord? Den nordiske operation. Skal vi tage... Vi tager lige 1000 års fald. Fordi jeg tænker, når nu vi er deroppe alligevel, så kan det være, at vi finder noget, vi kan tæmme. Det kan være, at vi finder en 120 mammut, for eksempel, så vi kan skifte... et rigsægt, der bliver... Eller en level 120, eller deromkring. Eller nogle flere af de her... ulve. Lag. Men prøv at se SS Kintanic. Eller den hedder faktisk bare Kintanic. Den her er bygget op, så den er klar. Den er mega klar. Så skal jeg vise jer, hvordan den er indrettet. Men det er altså den her, vi tager op. Jeg tænker, vi tager... Vi skal nok have en quetzal med, hvis vi vil tæmme en mammut, fordi så kan vi måske smide den ned her. Jeg tror godt, vi kan smide den ned her, og så kan vi tæmme den der. Så finder vi ud af, om det giver mening. Men herinde i førerkabinen her, der har vi en smithy. Vi har en sengsfølelse, vi kan spawne, og vi har en masse ting i vores kasse her. Blandt andet en masse bål her, sådan så hvis det bliver mega, mega koldt, så kan vi lave en masse bål. Det klippede en lille smule mærkeligt herovre, at det er lidt noget crap. Det kunne ikke rigtig være anderledes. Og så har vi
hvis man kravler herop. Like this. Den er sådan lidt mærkelig, når man kravler op her. Jeg ved ikke, jeg tror, det er noget med arc building mechanics. Det er sådan lidt off nogle gange. Men jeg har lært at leve med det. Herop, der tænker jeg, at vi kan stå og tæmme de dyr, jeg måtte finde, og smide ned i den her lille taming pen. Ja, det vil jeg mega nice. Så den her, det er altså operation det kolde nord, båden, vi skal op på. Så det vi gør lige nu, det er, at vi forbereder de sidste ting. Vi skal have en masse bullets med, og... Hvad laver den der? The crap. Der var en level 100... En level 100 af de her... delfiner, der var... Der er en level 100 delfin før, den er der kun level 20, mener jeg. Ja, jeg kiggede på den før. Vi skulle lige til at tænke, den tæmmer vi, og så strandede den. Den fløj simpelthen bare op på land lige i strandkanten, og så døde den med det samme. Det var lidt mærkeligt. Det har jeg ikke set før. Jeg har set nogen, der var strandet indimellem, men anyways, det gik ikke for den. Det gik ikke så godt. Jeg tænkte, vi kunne tæmme den, men det blev der ikke noget endnu. Den er lidt slet 100. Det er ikke så nemt at finde. Men tænk nu. Anden pal. Hvad laver du? Jeg laver anden pal hernede. Det skulle det ikke være. Okay, lad os lige få dig tilbage igen. Og vi mangler en mere. Vi mangler Thomas. Hvordan stikker de af? Rigsæk dernede. Ej, jeg har aldrig set de falde hernede. Der vi går, rigsæk. Jeg har set de falde igennem gulvet herovre ved der, hvor min Questle står. Nå, lad os lige se, om vi kan finde Thomas. Hvordan siger man som en dodo? Ej, hvor kan han være henne? Hvor langt væk kan han være nået? Ej, vi har mange æg. Nå, jeg har jo sat min Ember Palpatine på aggressive dernede, og tænker, det er smart, så kan han få lidt XP. Er det nu? Nu sidder han godt nok fast der, det er måske dumt. Vi er nødt til at finde Thomas, er han faldet ud over måske? Thomas? Thomas? Okay, jeg har ikke oplevet, at de stikker og stukker af før. Lige pludselig er der to, der er væk. Det giver ikke nogen mening. Det er meget mærkeligt. Han må være heroppe et eller andet sted. Han sidder der. Hvordan kom her ned? Thomas, simpelthen så dum. Tilbage med dig. I dodo-fængslet. Hvordan? Lave dodo-børn. Du vil så gerne ud, når det er helt vildt. Alright. Så lad os lige se, hvordan det går med at lave vores bullets. Hvor mange har vi fået lavet? 1, 2... Næsten 300 bullets. Hvis vi nu siger, at vi gerne have... at 200 af dem skal være tranks. Jeg tænker, det er et godt tal. Så vi skal have mange. Jeg vil gå. Okay, det blev 232. Okay, jeg kunne ikke regne. Det er også fint nok. Mens de crafter op, så går vi lige en æggerunde. Fordi jeg så nemlig, der var en helt bunke æg. Vi skal have dem alle sammen, fordi jeg har tænkt mig nu, hvor Demission har lavet en armor shop. Nu skal vi også ned og kigge på, jeg tror ikke det bliver i dag, men vi skal ned og kigge på den, se hvordan han har indrettet den. Så tænker jeg, at vi også bygger en shop der. Vi laver en æggeshop, fordi vi har mange æg. Jeg tror ikke, der er nogen, der har lige så mange æg, eller i nærheden af lige så mange forskellige æg, som vi har. Så jeg tænker, at vi, det er også derfor, jeg tænker, at vi beholder vores skorpioner lidt endnu, farmer lidt flere æg, og så laver vi en æggeshop dernede. Jeg tænker, at vi kan tjene lidt på, måske. Lad os se, om vi får nogle raptor af. Raptor. Måske skal vi også lave noget bestillingsarbejde, så de kunne bestille æg ved os. Jeg ved ikke endnu. Men i hvert fald skal vi solgte nogle af alle de her æg her, fordi jeg kan ikke bruge dem alle sammen. Tror der er nogen, der vil købe mine dilo-æg? I don't even know. Men dude, jeg er tilbage lige om lidt, når vi er klar til at rejse op i det iskolde nord. Og vi er tilbage igen. Næsten klar til at sætte afsted. Jeg har... Jeg kan se, hvor mange jeg har lavet. Jeg har lavet så mange darts at tage med, og så tager vi næsten 100 almindelige bullets med. Vi har en masse skød med. Jeg er lige ved at lave det sidste mammutkibbel. Jeg tænker, vi tager 15 mammutkibbel med i tilfælde af, vi finder en mammut, vi vil gerne tæmme. Jeg kigger lidt på Direwolf, og jeg tror, jeg kommer frem til, at vi ikke kan lave kibbel til den. Lad os sige Direwolf. Okay, nu er den væk. Den var lige før. Direwolf deroppe. Giv os ind. En deroppe. Karno. Kæbel, og det har vi altså 0 af, så det kan vi ikke lave. Men den bliver ikke svær at tæmme. Vi skal bare bruge en hel masse prime meat. Så det er nemt nok, men jeg tænker, at mens den lige står og laver det sidste, så prøver jeg altså lige at navngive vores abe. Fordi vi fik den af værsinger. Var det sidste afsnit? Jeg tror, det var sidste afsnit. Og jeg synes, den er rigtig, rigtig fin. Og jeg har selvfølgelig læst alle jeres kommentarer. Og dudes, der var rigtig mange gode forslag. Men der var kun ét, hvor jeg tænkte, selvfølgelig skal det være det. Jungle. Oh. Jungledyret Hugo. Det kan jeg... Jungledyret.
Det kan kun være Johnny Dyr Hugo. Han ligner ham også endda. Samme farve og alt muligt. Johnny Dyr Hugo er en ting. Jeg ved ikke, om vi skal ud og level ham på et eller andet tidspunkt. Om man overhovedet kan vi få dig igen der. Det kunne vi godt. Så skal vi bare have til at follow her igen, så du kan vende rigtigt. Der. Perfekt. Johnny Dyr Hugo er en ting. Men jeg tænker, at vi skal ud og level den på et eller andet tidspunkt. Fordi den kunne være meget sjovt at se, hvad den egentlig kan. Og så er Guldlum siddende oppe på det her skab her. Der hygger den så. Okay. Var du ikke stille her? Der vi går. Men vi er næsten klar nu. Se, hvor meget vi mangler. Vi har 15 cables nu. Tak. Thank you. Så tager vi lige dem der. Og vi lægger lige tingene på plads, fordi lige pludselig så har vi glemt, hvad vi havde, hvor så har vi mistet en masse crap. That's not what we want. Like, let's just say... You should got... Nå, den er den stack. Alright, it's good. Så har vi en lille smule magic batteries tilbage. Så smider vi hernede. Og så er vi ellers klar, dudes. Nu er vi klar til at tage på den nordlige ekspedition. Jeg har kaldt den fire forskellige ting nu, eller sådan noget, indtil videre. Men vi skal op i det kolde nord, vi skal have, så vi kan lave fur armor. Vi mangler faktisk ikke særlig meget til det fur armor. Jeg har lavet det meste af det. Vi mangler kun to ting, tror jeg. Men jeg har taget med, så vi kan lave dem derop. That's gonna be great. Men nu ser vi lige, om der overhovedet er plads til en quetzal på min ekspeditionsbåd hernede. Det burde der være. Ellers så ved jeg ikke, hvad vi gør. Det finder vi ud af. Men anyways, lad os lige se på det hele. Okay, men du kan være nede i gården her til at starte med, kan du ikke? Så du får stor til at være heroppe, ikke? Du er for stor. Jeg skal have dig med. Jeg skal have dig med, Satin. Du skal kunne være i båden. Lad os se. Sådan lige her. Land. Satin, land. Nej. Okay, det er lidt et problem, hvis ikke vi får Satin med, fordi ellers så skal vi tæmme mammutter på den hårde måde. Det kan vi selvfølgelig også godt. Alright, vi tager den anden med, så tæmmer vi mammutter på den hårde måde. Det er jo også kun hvis vi finder en. Jeg tænker, at vi skal i hvert fald level 112 eller sådan noget, hvis vi skal gå efter at tæmme en mammut. Det er 1000-årsfalken, vi tager med, fordi 1000-årsfalken slår aldrig fejl. Den har en god portion melee damage. Og det minder mig om, på et eller andet tidspunkt, så er vi altså også nødt til at se, om ikke vi kan lave en super Argentavis. Ja, det bliver ikke med 1000-årsfald, for den er ikke høj nok level til. No. Det var ikke den melee damage. Nej, melee damage 424 næsten, så det er good. Op med... Slip! Okay, den kan godt være der i hvert fald. Det er stensikker. Er der nogen skorpioner, ikke? Nope. Det er næsten det vigtigste lige nu. Det er skorpioner, ikke? Okay, det udlagde det min plan, at vi ikke kunne have den med. Alright. Det er fint. Det er fint. Det bliver fint. Nu viser jeg lige, hvor meget vi har. Og så ses vi lige om lidt op ved det kolde nord. Men lad os lige vise... Jeg vil lige vise jer, hvad jeg har, inden vi tager det op. Okay, du kan godt være her. Du kan være her. Det er fint. Det er fuglebuder nu. Here we go. Hvor jeg glemte at vente den der. Kan vi lave det? Det er før jeg tror vi kan lave det. Se. Window. Vi skal bruge 8 wood. There we go. Thatch 9. Og fiber har selvfølgelig ikke noget. Alright, det må vente. Det må vente. Jeg håber det ikke bliver så koldt at jeg skal bruge det. It's gonna be fine, man. Oh. Lad os lige få lagt de her ting herinde i. Sådan der. Og herover har vi lavet, så vi har før armor. Vi har godt nok ikke farvet det. Dammit. Okay, så vi har 3 før armor ting. Og jeg har lavet et fuldt sæt hide armor. Fordi hide armor, det varmer også rigtig, rigtig godt. Så det er det, vi har. Vi har dem her. Og vi har et fuldt sæt hide armor. Vi kan ikke være mere klar. Nu åbner jeg vinduet, så jeg kan se noget. Og så ses vi lige om lidt. Op ved det iskolde nord. Jeg kan sagtens styre den henfra, det er ikke noget problem. Og vi er fremme i det ugæstfrie nord. Og se, hvis jeg går udenfor, så får jeg issanding lige med det samme. Men indenfor, der kan jeg lige præcis holde varmen. Så tænker jeg, at nu skifter vi til det før armor, jeg har. Se, hvor vi har det. Jeg har 3 dele, men lige er journeyman. Jeg tror, de er mega gode, de her journeyman, i forhold til de almindelige. Så nu tager vi på nu. Den her tager på. Og den her tager på. Og så tager vi også... Så der vil cloth armor på for resten, så kan vi ikke være bedre isoleret. Smid lige det her ind. Altså, så er min tanke, jeg ved ikke om det stadigvæk er tåget. Men min tanke lige nu er lige at scoute en lille smule, se hvad vi kan finde. Så det kan være, der er noget lige nærheden, vi skal tæmme. Det kan også være, der absolut ikke er noget i nærheden, vi skal tæmme. Lad os prøve at se. Ej, jeg glemte, at jeg skulle have taget Admiral Pinko med. Han kunne holde varmen for mig herom.
burde jeg have gjort. Kaidoku. Vi skal have lavet en Kaidoku her på et eller andet tidspunkt. De er mega cool. Okay, lad os se hvad vi har. Jeg kan ikke lige umiddelbart se nogen mammutter eller direwolves i nærheden. Der er en mammut der. Okay, den får smækket den der T-Rex der nu. Alright. Den bliver der ikke noget af. Hvad er den der Ankylosaurus herovre? Fordi vi kan også godt bruge en high level Ankylosaurus. Den er 44, men den er mate boosted, så er der ingen mere i nærheden. Let's check it out. 36. Hvad med 120 Argentavis? Var det noget? Nej, det var ikke noget. Så missionen lige nu er, at nu er vi ankommet til det kolde nord. Jeg er nødt til lige at scout lidt for at se, om jeg kan finde noget, vi kan bruge. Og så skal vi også huske, at vi skal have en... Mikler den der? Den er vi altså ikke, den er vi altså ikke gear med til at tæmme. Og så kan den løbe 16. Og så skal vi altså også huske, at vi skal have en hel masse perler med hjem. Fordi perler, det er en af de få ting, jeg ikke har særlig meget af lige nu. Så perler skal vi også have. Hvad leveler du, homeboy? 12. Okay, så lige nu, jeg tror vi sejler lidt længere udenom her. Og så fortsætter jeg lige min rundering i området, og så er tilbage lige om lidt, forhåbentlig med noget sjovt at tæmme. Det må simpelthen være muligt. Vi går den der vej. Kom igen. Den er ikke så nem at styre den båd indenfra. Alright, så dudes, jeg er tilbage lige om lidt. Og vi er tilbage med en level 112. Mammut. Jeg har været øen godt, eller jeg har været hele det nordlige område et godt stykke rundt. Jeg har simpelthen ikke fundet noget, der er bedre. Højeste andet, jeg har fundet, er en level 104, så jeg tror, vi gør et forsøg på at tæmme den. Men først er vi nødt til lige at redde den. For den er T-Rex. Hvordan? Det kan være, den allerede nu synes, vi er gode venner. Jeg har lige reddet dig. Kan du lide mig nu? Nej, det kan du ikke. Den Tavis. Jeg ved ikke, om vi lige skal vente på, den får lidt mere liv. I don't even know. Jeg har i hvert fald level 112 her. Jeg tror, vi gør det nu, at nu flyver jeg tilbage. Henter mit kibbel. Og på tilbagevejen, der holder jeg også lige øje med, om der skulle være noget nyt. Endnu bedre at tæmme måske. Og så er jeg tilbage lige om lidt. Nå, hvis den har sin tæs, ellers så tænkt sig at dø. There we go. 116 har din tæs. Nå, skal vi se, hvor går den hen af. Det var fedt, så fast der. Men 112, det er slet ikke dumt. Slet ikke dumt. Hvis jeg bare kippet og på vej tilbage, der holder jeg selvfølgelig lige øje med, om vi finder noget, der er endnu bedre at tæmme. Så dude, jeg er tilbage lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Jeg har sejlet båden hele vejen udenom. Det tog en krig og en masse isbjerge, der skulle udenom. Det var slet ikke så sjovt, og jeg tror, at næste gang, når vi skal tilbage igen, så sejler jeg et godt stykke udenom det hele. Men jeg tænker, at jeg har ikke været oppe og se, om den stadig er der. Men jeg går ud fra, at den stadig er der, selvom der er godt nok. Ikke for lugterne. Der er godt nok mange farlige dyr i nærheden. Der er mange T-Rexes. Der prøver mig ikke rigtigt om. Men jeg tænker, at inden vi går i gang, så sikrer vi lige. Jeg har farmet en lille smule mere pelt nemlig. Så lad os lige crafte de sidste stumper. Vi mangler. Ej, hvad mangler vi nu? Vi mangler mere pelt. Det er utroligt. Alright. Så vi mangler stadig en smule pelt for at kunne lave det sidste. Men det er bedre end ingenting. Sådan der. Og så tager vi lige. Vi skal have nogle narkotiks med, kibble med, og lad os, skal vi ikke tage nogle bål med os, i tilfælde af, at det bliver ishamrende koldt, og vi er nødt til at slå bål. Fordi ja, min første tanke var, at vi skulle kite den hernede af, men der er altså rigtig, rigtig langt at kite ned af. Så det tror jeg ikke kommer til at ske. Jeg tror, vi er nødt til at tæmpe den derop, hvor den ligesom er, eller hvad, vi kan prøve at kite den en lille smule hernede af, så man kan komme op her først. Men lige nu, så tager vi op. Jeg tager 1000-årsfalken, som jo lige var ved at blive væk, men det er et andet eventyr. Jeg var lige ved at miste 1000-årsfalken, fordi jeg satte den til at angribe en anden Argentavis, mens jeg farmede noget pelt på en mammut, og så fløj de bare opad, og til sidst kunne jeg ikke se dem mere, at det var en kæmpe katastrofe. Men lige pludselig, så kom den tilbage igen. Jeg troede seriøst, at det var gone for good. Men lad os lige tænke, at vi lige tjekker dem her også, og så dræber vi altså lige, hvad der måtte være af T-Rexes. Fordi T-Rexes, kæmpe problem. Særligt dem der sidder fast, det er måske ikke stort problem. Men vi dræber dem lige. Fordi vi skal herned med vores mammut, hvis vi får den tæmmet. Nu starter den, dræber vi den her. Og så tager vi lige op og ser, om vores mammut stadig er der. Fordi hvis ikke den er der, så er vi selvfølgelig lige vidt. Jeg har lidt håbet på, at jeg kunne finde en high level direwolf, men jeg har simpelthen ikke fundet noget, der er værd at tæmme. Jeg tror, det højeste jeg har fundet, det er level 88 eller sådan noget. Det er slet ikke nok. Vi skal have meget højere level direwolf, hvis vi skal tæmme sådan en. Og det skal vi jo på et eller andet tidspunkt. Så det irriterer mig lidt, vi ikke har fundet en endnu. Lad os dræbe denne her. Og så
Han er allerede næsten død. Easy. There we go. Rick Stav. Åh, oh, Arden Davis er også med. Det er fint. Og der gider nogen, når vi stiger level. Jeg har også holdt lidt øje med om der skal være et nyt tierdyr til dem, eller en high level Arden Davis. Men det er ikke tilfældet. Det er simpelthen utroligt. Jeg kunne godt tænke mig, at vi kajter mammuten sådan ind på den her flade på en eller anden måde. Det her, det ligner sådan et stort snitskred, der har ryddet en stor del af skoven. Jeg tænker, at vi skal på en eller anden måde kajte det ind. Har vi stort, jeg kan godt lide, at vi har et stort åbent stykke. Det må simpelthen være planen. Fjerner vi den her T-Rex også? Den er ingen vej. Nej, jeg fjerner lige den her T-Rex, den her Argent Tavis, og så finder jeg min mammut, og så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Jeg har fundet vores mammut. Og den ser altså en smule medtaget ud. Jeg tror, den er op og slås igen, men heldigvis er den rimelig high level. Men ikke den har tæsket nogle direwolves. Skal vi lige tjekke hernede? Mens vi alligevel er... Fordi direwolves kan altså også... Og kan da dræbe mig til hvad, ikke? Direwolves kan altså også blive et stort problem, hvis jeg sidder ved at tæmme et eller andet, og de bare kommer levende hen. Begynder at ædeløse på den. Så er der noget af der er værd at tæmme? Formentlig ikke. Nope. Okay, lad os lige dræbe dem, og så går vi i gang med at tæmme. Vores mammut, jeg er så spændt. Jeg er altså en high level mammut, og vi har kæbel til den. Det kan dårligt blive bedre. Hov, slap af der. Hvorfor kan jeg ikke fange jer? Er I søde at blive fanget her? Det var altså fint. Sådan. There we go. Kan vi også lige tage deres pelt. Nu er vi i gang. Og der var en til. Du skal ikke spise din brødre og søster. Jeg kan ikke bare fange dig. What the crap? Oh no, vi mangler stamina. Alright, få lige noget af stamina. Sådan. Det var det, der var problemet. Hvem vi lige kan dræbe den, vi skal bruge stamina. Kunne vi sagtens? Oh, kommer der ingen til nu? Utroligt, direwolves everywhere. Okay. Jeg skal lige skynde os at få noget pind der. No. Hvordan? Hvad lavede den der direwolf? Tror jeg ikke. Det var en 76 eller sådan noget. Så det ikke. Åh, oh, der var en der. Where did it go? Irriterende. Det er altså svært at tæmme noget heroppe. Jeg ville ønske, jeg bare havde min kvetsel, så jeg kunne flyve den hjem. Jeg ser igennem vingen. Nå, du kan ikke. Kommer du frem der, så jeg lige kan peak dig. 56. Alright, lad os lige dræbe dig også. Nej. Åh, slap af. Ah ja. Sådan. Rolig. Jeg skal lige dræbe dig for din pels. Og så går vi i gang med at se, om vi kan kite vores mammut ned. Hvad slås? Ej. T-Rexes alle steder, det er utroligt. Vi ser, hvor lille de er. Så må den her direwolf lige vente lidt med at dø. Den dør nu. Bare rolig, direwolf. Din tid er kommet. Jeg skal lige komme ind i nærheden af vores mammut. Den har også fået lidt mere liv nu. Da det skulle være easy peasy lemon squeezy. Nå nej. Nu kommer der sådan en storm derinde. Alright. Er der noget i nærheden, der vil mig det ondt? Jeg ser ikke sådan noget. Hvordan? Det var du ikke med. Jeg kan ikke engang mærke det gennem din tykke pels, kan du? Er det der problemet? Det er den rigtige magne. Yes! Okay, jeg tænker, hvis vi kan tæmme den her, vil det ikke være dumt. Den åbent sted her. Hvor vi kan se... god afstand, hvad der måtte komme. Men den skal altså have en del skud. Heldigvis er den langsom. It's not so fast. Så er jeg for sent. Nu skal jeg sikre, at der ikke er noget, der prøver at æde tyen. Og fald, imens. Okay, lad os lige komme lidt på afstand igen. Like this. Hov. I gider tusindårsfald. Han har ikke gjort noget. Okay. Har vi bullets? Jeg kan ikke huske, hvor meget torpor de har dem her. Nok ikke så meget, kan de.
Kan vi få den til at sidde fast et eller andet sted? Ser ikke sådan ud, hvad? Nå, kan du komme hjem? Eller måske her? Du kan ikke komme hjem, hvad? Nej. Den er ikke så klog. Okay. Så nu finder vi ud af, hvor mange darts en level 112 mammutar. Det kan ikke tage så mange, kan det? Jeg ved ikke om 15 kibler nok. Det håber jeg lidt. Ellers så er vi altså en lille smule problemers. Så må vi ud og oh, der er T-Rex derovre også. Det var utroligt. Ja, det var måske den samme, vi så før os. Men skal vi ikke sige jer til... Åh, nu stikker jeg ind. Okay. Så er den måske ved at være nede nu. We will find it out. Det er easy tame. Hvis den vil gå ned. Nå. Vi skal måske vente på, den kommer tilbage nu. Eller har den tænkt sig at sidde fast derovre? Ja, det er også et okay sted, det der. Ja, nu kommer den igen. Nu er den pist. Jeg tror lige, den gik ned der. Den gjorde den slet ikke. Okay, lad os lige få den heroppe igen. Der var godt heroppe. Hold den ned. It's down, mates. Alright. Lad os skynde os. Lige at få... Hvor vi har... Har det hele på os, mates. Vi har den lige. Health. Ikke så meget, men okay meget. Okay, den stopper. Dropper mega langsomt. Okay, det kan ikke være bedre. Så nu tager vi lige en patrulje med 1000 årsfald. Vi ser, om der er noget i nærheden, som kunne ødelægge vores dag. Og hvis ikke der er det, director, så ses vi lige om lidt. Forhåbentlig med vores sprit nye mammut. Og vi er tilbage igen med vores sprit nye mammut. Level 167. Det blev perfect tame, men fordi den kun var level 112, så ramte vi ikke de 179, som er muligt. Jeg var nødt til at tage nogle bål her i løbet af natten, og så blev det lige koldt nok. Lad os lige få det her med tilbage. We need it all. Så nu er planen, at vi skal have den ned. Vi skal have den ned på en eller anden måde. Til stranden. Jeg har kigget lidt på den stats. Og den er sådan rimelig vel afrundet stats. Den har rimelig mange points i food. Men i alle sammen har den faktisk sådan mellem 23 og 26 points i. Så det er sådan en rimelig velbalanceret mammut. Jeg ville selvfølgelig helst have, at den havde alle sine stats i health og midi damage og måske også weight. Hvis du har fordelt på de tre, så er det da helt perfekt. Og selvfølgelig også noget stamina. Jeg tror i oxygen, der har den 26 points. Det er lidt ærgerligt. Og food har den 24 points i os. Men det kan ikke rigtig være anderledes. Det er lidt lotteri, når man tæmmer de her. Men jeg synes, vi har fået en udmærket mammut. Så nu skal vi se, om vi kan få den ned til stranden. Og der er sikkert alt muligt, der vil slå os ihjel på vejen. Jeg skulle tage en sadel med, det er så meget nemmere, når man har en sadel. Og først vi er nede på stranden, så bliver næste mission så at få den op i båden. Men den krydser vi den bro, når vi er nået til den. Dude, jeg er tilbage lige om lidt. Og vi er tilbage igen med vores 167 mammut. Jeg er nødt til at rive nogle af de her ned. Jeg ved ikke, hvor mange af dem jeg er nødt til at rive ned, men vi er nødt til at gøre det, for vi skal have dem op på båden, og så får vi den aldrig nogensinde hjem. Lad os se, det kan være det nok, hvis vi bare river... De her tænder måske? Kan den være det, tror jeg? Lad os prøve. Mammut! Slap af! Rolig, mammut. Kan du komme hjem? Det er lige før. Jeg tror ikke det går. Lad os fjerne den her også. Stone rail. Door. Oh, demolish. Giv mig lige materialerne, fordi det kan være, at vi skal bruge dem igen til at bygge den op igen. Noget af den i hvert fald. Kom her. Okay, skal vi lige have den til at stoppe med at være resideret. Kom her, mamma. Hvad hvis jeg har haft en sadel? Hvad koster at lave en sadel til dig? Men ikke, vi kan lave sådan en her. Saddles. Okay, vi har slet ikke lært den sadel. Goddammit, det er nok fordi vi har fundet den. Okay, hvis du nu lige kunne komme herop, kunne det være super fedt. Du kan godt komme op. Jeg ved, der er ramps og alt muligt. Okay, lad os lige prøve med... Okay, jeg havde ikke forestillet mig, at den her del af det skulle være et problem. Men okay, lad os lige prøve med... Tusindårsfald. Her. Så kom. Og den er ombord. Stop. Du er ombord. Perfect, mans. Den er ombord. Okay, så det her, det var en god dag. Vi har fået en high level mammut. Ikke de perfekte stats. Ikke awesome stats. Men god nok stats til, at jeg synes, det var godt, vi tæmmede den.
Hvis I godt kunne lide det afsnit, så husk at smide et like, smide en kommentar, fortæl mig, hvad I synes. Husk at smide en kommentar og fortæl mig, hvad I synes, vores sprit nye, helt hvide, hvad den egentlig, den er mega sådan, helt hvid hundmammut skal hedde. Jeg får brug for al jeres hjælp. Den nordlige ekspedition er ikke slut endnu. Vi fortsætter i næste afsnit. Forhåbentlig finder vi en direwolf, der er værd til dem. Og vi skal have en masse polymer med tilbage og en masse perler. Men alt det, det bliver i næste afsnit. For det er jo ikke med tid. Hvis I godt kunne lide afsnit, så husk at smide en like, smide en kommentar og fortæl mig, hvad I synes. Så er der ikke så meget mere at sige. Tak fordi I så med. Jeg håber meget, vi ses i næste afsnit.